Verden er digital, men viden er mere end nuller og ettaller. Derfor har vi på Aarhus Universitet samlet vores digitale uddannelser i ét miljø, hvor studerende, forskere og virksomheder hver dag udvider hinandens horisont. Vi har forskere og undervisere i verdensklasse, der flytter grænserne for, hvordan computere og digital teknologi kan ændre verden. Når de altså ikke lige underviser dig. Hos os bliver du en del af et fællesskab, hvor der er højt til loftet og kort til den næste idé. Og hvor fordybelse og fremtidsvisioner er hinandens forudsætninger. Her får du plads til at tænke dig om og udrette noget.